Kender helt sikkert Nikolaj Frederik Severin Grundtvig. For hvordan skulle vi kunne holde jul uden et barn er født i Bethlehem og dejlig er den himmelblå? Og hvordan skulle det blive nytår, hvis ikke vi kunne synge Vær velkommen Herrens år? Og vi kan da ikke holde bryllup i kirke, uden det er så yndigt at følges ad. Igennem sit liv der skrev Grundtvig mellem 1500 og 1600 salmer, og en stor del af dem er overlevet til vores tid og blevet klassikere. Hvis vi forestillede os, at vi tog Grundtvigs salmer og lagde dem i forlængelse af hinanden i vores salmebog, så ville hans navn stå under mellem en tredjedel og en fjerdedel af salmerne, hvor han enten har skrevet dem eller oversat dem. Grundtvigs betydning begrænser sig ikke til salmebogen. Udover at være salmedigter, så var Grundtvig samfundstænker, historiker og præst. Han var enormt produktiv i løbet af sit liv, og når han skrev og talte, så var det for, at det skulle have virkning. Det var bestemt ikke alle, der var enige med Grundtvig i det, han sagde, men han skabte virkelig meget opmærksomhed om sig, og han var på den måde en, man lyttede til. Så det er jo ikke underligt, at han har haft en stor betydning for vores samfund. Man kan for eksempel ikke tænke skole uden at tale om Grundtvig, og man kan slet ikke tænke kirke. I den kristne tro, der får vi nogle fortællinger om vores liv, som drejer sig om alt det, som man ikke kan måle og veje. Og i Bibelen, der hører vi jo historier om jomfrufødsler, opstandelse fra de døde og Jesus, der helbredte mennesker. Og jeg tror, det kan være svært for os moderne mennesker, for vi vil egentlig helst tro på det, som vi kan se. Sådan var det faktisk også på Grundtvigs tid, og de udfordringer mødte han også. Men Grundtvig, han holdt fast i, at det, der virkelig er værd at tro på, det er netop det, som vi ikke kan se. En af de ting, jeg synes er så genialt ved Grundtvig, det er, at han intet sted beder os om at vælge imellem det, som vi kan forklare, og det, som vi ikke kan forklare. En af mine yndlingssalmer, det er Påskeblomst, hvad ved du her? Og i den salme, der bruger han et helt vers på tvivlen og undrende spørgsmål. Kan det virkelig være rigtigt? Alle de her utrolige historier, opstandelsen fra de døde påskemorgen, kan det virkelig være sandt? Det er jo nok det spørgsmål, som de fleste mennesker bærer i sig omkring vores kristne fortællinger. Kan det virkelig være sandt? Og så siger Grundtvig til sidst i sidste vers, ja, jeg ved, du siger sandt. Frelseren står op af døde. Og det er ikke, fordi han har beskæftiget sig med at forklare det, så vi kan forstå det. Det er noget, han gør ved sit billedsprog, ved poesien, ved digtekunsten. Så løfter han os på en måde ud af trangen til at få det hele forklaret. Og så bliver vi bare tilbudt en beruselse og en følelse af, at ja, det her, det er sandt. Og hvorfor skal vi så tro på det, vi ikke kan se? Hvorfor ikke bare nøjes med at tro på det, som vi kan måle og veje? Jamen, det er ikke altid det liv, vi møder. Det bare er medgang og glæde altid. Ofte så oplever vi svære tider, vi oplever tab og modgang, og det gjorde Grundtvig sandelig også. Han led af psykisk sygdom, og han oplevede flere tab, og han oplevede at være meget upopulær i perioder. Det, der holdt ham oppe, og det, der kan holde os oppe, det er, at når tingene ikke går, som vi vil ønske, de gjorde, så er der mere. Der er altid mere. Og det har Grundtvig et sprog for, et billedsprog for. Der er mere, og det, der er vigtigt ved det, det er, at det mere, der er, det er Gud, og det er godt.